Hej venner, vi skal lære at stege en andebryst, og den skal vi lære at stege på panden. Hvordan du steger det i ovnen og airfryer, alt den slags, det har jeg lavet video om, men sådan en pandestegt andebryst, det skal jeg lære jer om i dag. Jeg har en andebryst her, og det er sådan en, ja, det er en premium andebryst, ikke? Den er stor, tyk og flot. Den her, den har aldrig været frossen, så den behøver jeg ikke at tale så meget om, men hvis det er, at din andebryst er købt frossen, så skal det optøs i køleskabet, og det tager omkring 24 timer. Så lad være med at tage den andebryst ud, og så direkte fra fryseren til kogende vand, og så lad den tøje op, så får du altså ikke det samme resultat. Det er vigtigt, at du passer på og hør efter, hvad jeg siger, fordi det er halvdelen af tilberedning, det er faktisk optøning af frosne emner, så det er ret vigtigt. Det første, vi skal gøre, det er, at vi tager vores and, og så tager vi og ridser skinnet her. Den ridser vi, ligesom når man ridser en flæskesteg, det vil sige, det er kun skinnet, og det er ned til kødet, og ikke i kødet. Jeg tager bare og laver nogle ridser her. Så vender vi den om, og så laver vi nogle ridser også den anden vej. Det her ridser gør, at du får sprød af skin, så fedtet kan ligesom løbe igennem det her riller, sådan så at vi kan få en mere tør stegoverflade, som bliver lidt bedre. Så tager lidt der, mangler der lidt, og lidt der, og lidt der, og lidt der, og lidt der. Sådan. Så, nu ser det sådan her ud. På vores andebryst, der kommer jeg salt på. Og det er cirka 1,5 teskefuld salt, jeg salter den med. Sådan. Så, en anden vigtig ting, det er, at du tager en kold pan. Den her er ikke varm. Iskold. Skinsiden nedad. Hvis du har lyst, så kan du fjerne det her senere. Jeg vælger bare at beholde det. Det skal nok gå. Men du kan selvfølgelig lige afpuste det her stykke, hvis det er. Så, den er på der. Så tager jeg og tænder plus på fuld skrue. Nu vil der simpelthen ske det, at først og fremmest så vil fedtet her i skinnet begynde at smelte, og noget af vandet vil ryge ud af de riller, vi har lavet, og så vil skinnet langsomt blive stegt. Ligesom når vi laver flæskesteg, hvor vi lige koger sværene, inden vi begynder at stege dem sprød. Så det er nøjagtigt det samme, der foregår her, bare på en pande. Og sådan en anden her, alt efter tykkelse, det tager omkring det 13-14 minutter at færdigstege den. Man plejer at sige, at den skal have ca. 8 minutter på den ene side med fuld blus, og så skal den have de sidste 5 minutter på den anden side på kødsiden. Og så skal vi også lige komme lidt smør over den slags på panden. Prøv at se her, allerede nu, så begynder der at komme væske og fedt ud af vores and. Og jeg rykker slet ikke ved den. Jeg gør ikke noget. Jeg står ikke og drejer den rundt eller noget som helst. Den står altså bare på panden og langsomt smider sit fedt. Imens den hygger sig der, så tager jeg lige og skærer i min rosmarin. Så har jeg to fede hvidløg. Den tager jeg lige og knuser en gang. Og så tager jeg lidt timian og lige skærer det også. Sådan. Det skal vi bruge til, når vi er kommet smør på. Prøv lige at se, hvor meget fedt der kommer ud allerede nu. Det er også en ordentlig basse, jeg har der. Ud af det ved, der kommer herud, du kan se, at det, der begynder at blive brun, det er faktisk kødsaften, der smelter stille og roligt fra skinnet her. Så det vil sige, du kan faktisk langsomt ud fra kanten begynde at følge med i, hvad der sker. Så lige nu er den faktisk lige så stille i gang med at blive brunet, det her stykke andebryst, vi har her. Nu begynder der for alvor at dufte af sådan en rigtig lækker stegt juleand. Altså hvis man nu havde ovenstegt den. Du kan også godt se her på siden, at det her kødsaft, det er altså blevet noget brunere inden til at starte med. Og skinnet er fuldstændig surnet indunder, fordi den har trukket sig sammen. Så nu tager jeg lige og vender det op. Og der kan I bare sige, den flotte stegning. Så, nu gør jeg det, at jeg lige min and får en tur på panden. Nu kommer jeg lige en lille klat smør på panden.
Det får jeg lige smeltet her. Ned i smøret, der kommer jeg min krydderurter. Lige lader dem få en ordentlig tur, så deres aroma lige kommer ud. Så skynder jeg mig at kaste den ovenpå min and, inden det branker. Jeg skal nemlig ikke branke det her. Så, nu tipper jeg lige min and, og så tager jeg og bedre min and med lidt smør og andefedt. Det her proces, det gør, at jeg får en mere ensartet stegning, og det er også med til at sikre mig, at min and det bliver hurtigere tilbredt. Altså, den får jo varme alle steder, og ikke kun nedfra lige nu. Så bedre vi og bedre. Og det her det gør også, at skindet bliver sprødere. De steder, hvor den måske ikke har fået nok, også får nok. For det at se den her stegning nu, hvordan skindet bliver mere og mere brun og lækker. Og det her proces, det gentager vi. Det gør vi cirka lige i 1,5-2 minutter, som noget af det sidste. Så, nu går jeg ind og løfter min andebryst, og den kommer jeg på en rist. Sådan. Og så hælder vi lige det sidste her henover. Nu skal andebrysten stå her og hvile i 10 minutter, før vi skærer i den. Og nej, den bliver ikke kold. Og du skal heller ikke kaste kastanjol henover eller noget som helst. Bare lad den stå i 10 minutter og lige hvile en gang. Så nu har min and ligget her og trukket. Jo, nu skal vi se. Altså, den er stadig varm. Så jeg tror næsten, den kunne godt have trukket lige 2 minutter mere. Så nu tager vi lige og skærer i vores andebryst. Gør du sgu igen ham tyrkeren, altså. Bliver bare hvid. Bliver hvid med at blive hvid, ligesom Nick og Jay. Fortsætter bare med, for lad os se den her saftighed. Fuldstændig død lækkert. Sådan. Så er der juicy and. Hvis du skærer din and med det samme, så vil den selvfølgelig løbe ud over det hele med kødsaften. I kan godt se, den godt have trukket lige 2 minutter mere. Og jeg vil sige, den er stik medium. Hvis du gerne vil have den mere rød, så giv den lidt mindre end det, jeg har givet. Jeg skriver stegningsgrader og tider her under videoen, så du ligesom kan selv vurdere det. En typisk andebryst, den vil veje omkring 300-350 gram. Her har vi en på 320 gram. Så lad os lige prøve at smage. Jeg bliver inspireret. Hvad skal jeg gøre? Jeg tager den der. Prøv at se en flot karamellisering hele vejen rundt. Trives det her ender, ikke også? Jeg kan desværre ikke fortælle, hvor jeg har den fra. Men den her, det er en fersk andebryst. Og den koster lige så meget som en frossen fra en supermarked. Jeg fandt det i dag i Indre København på et sted, som man ellers siger er meget, meget, meget dyrt. Og det, der er specielt med det her, det er fersk andebryst. Det vil sige, det er blevet slagtet. Så er det blevet skåret af. Det har aldrig været frossen. Den er så saftig, og den er så smagsfuld. Det er som om, hver gang man tager en bid, så er det som om, man drikker sådan en anden form. Det er helt vildt. Det smager så godt. Tak for, at du kiggede med. Tak for, at du har kigget med. Jeg håber, at du har lært noget nyt. Husk kold pan, køb en ordentlig fjerkræ, og så tålmodighed. Når det er ting begynder som dufte stegt, så kan du begynde at tjekke det. Ellers lad være med at pille ved din mad, når den er på en pande. Altså, hvis ting skal brunes af, så skal det have tid og kærlighed. Ligesom mennesker. Hvis det skal vokse, så skal det også have tid og kærlighed, ikke også?
Så sådan stik man en andebrøds på en pande. Jeg håber, du har lært noget nyt i dag. Opskriften og tider og den slags, det skriver jeg sådan lidt hernede under videoen, eller nu er det rykket deroppe et eller andet sted. Du finder det. Jeg håber, at du får en fantastisk jul, og husk, at lige efter julen, der kommer der and på tilbud, og der kan man bare gå amok også, fordi andekød, det smager altså bare fantastisk. Ha' det godt.